Ej, det er meget, meget stille her i dag. Det var slet ikke planen. Det er utroligt, som det kan snyde. Når man planlægger et eller andet hernede, men det er da ikke første gang. Det er da ikke første gang, det sker, nej. Jeg er ikke engang sikker på, at det var fisk, men jeg tror det. Jeg fik sgu bare ikke givet nok tilslag, desværre. Og hvis det var fisk, hold op, så mærker den det i hvert fald krogen. Nå, det kan være, der er flere. Ah, Kine, du skulle lige vågne op. Kenneth, for helvede, du må lige vågne op. Hvis det var en fisk, så var den altså... Så føles den god, vil jeg sige. Jeg er ikke sikker, fordi... Jeg er altså blevet snydt mere end en gang af blæretang. Og det står ret højt her. Satans, man ikke lige ved, om det er en fisk. Jeg får simpelthen ikke bare givet modhug nok. Kenneth. Spændende. Ja, man ved det ikke. Man ved simpelthen ikke, om det var fisk. Det var svært at sige den her gang. Men det er lige meget. Jeg hygger mig. Tirsdag, man er fri, og jeg andre er på arbejde. Og man går bare her. Og ikke en vind, der rører sig lige her. Kom bare en gang til, så har jeg dig en gang til. Bid nu bare en gang til. Jeg er klar. Far er klar til at give modhug. Kom så. Giv mig lige en chance til.
Hvad er det? Huk. Kom. Kom nu. Det føles sgu som... Nej. Er det bare højstående blæretang? Sådan der. Så var der sgu noget derude. De skal godt nok... De er også meget forsigtige. Kæft, hvor er det godt. Jeg bare lige blive på her. Hvad har vi? Hej, en danser. Og ikke noget hul i nettet. Nå, det var godt, der var liv derude i dag. På Stævns. Og så fint. Men den skal ud igen, den her. Den er på målet, men den er tynd. Den er lige... Ja, den er... Det er den i hvert fald, den er på målet. Men... Lad os lige se, om vi kan afkroge den stille og roligt her. Så rolig. Sådan, så fik vi afkroget den. Og det var lidt nemmere med tang. Sådan flot. Ej, lige slutningen af 30'erne. Flot blank. Men meget slank i det. Værsgo, min ven. Ud og vokser større. Fedt. Jamen, så var det ikke helt galt at gå herned på Stævns. I det blanke vand. Perfekt. Stævns, det er jo et langt hotspot næsten. Men der er jo alligevel nogle steder på strækningerne, hvor at, man føler lidt mere for det, ikke? Hvor man har fået lidt fisk førhen. Og imens jeg lige går derned af, så kan jeg da lige fortælle om lidt om de tanker, jeg gør mig, når jeg vælger arven på kysten. For eksempel sådan en dag her, hvor at, vandet det er, ja, det er blikstille. Det var så ikke lige planen, at det skulle være det, men når det nu er det, og jeg har jo fået fisk, så det kan godt lade sig gøre i dag også. Der skal bare give noget mere sky i det. Men jeg gør det altid, når jeg kommer frem til en kyststrækning og ser vandet. Er der gang i det, eller er det stille, eller hvad sker der? Er det helt stille som i dag, så er det altid noget sandil-lignende ting.
noget, der har en rolig gang i vandet, en rolig S-kurve, eller en sømmet, eller noget den dur der, og der er lidt mere gang i vandet, så, ja, så er det roterende blink, sillingen, snorebassen, Vestin 63, altså alle roterende blink. Særling. Der er sgu så mange typer. Køho. Og vi ved. Men selvfølgelig ingen regler uden undtagelsen. Så kan man bare se den sidste video, hvor der var godt gang i vandet alligevel. Og så var der en sandil, der var på. Men det er i hvert fald sådan, at jeg starter ud i hvert fald. Og det giver sgu tit bonus. Gang i vandet, det siger også sig selv, så skal det være et eller andet, der larmer lidt, ikke? Sådan roterende blink, for at de kan få øje på det. Så tænker jeg, ja, det er min egen lille teori i larmen af bølgerne og vandet og så videre, så videre. Der skal være et eller andet, der larmer lidt. Hvorimod sådan en dag her, så skal det bare være, skal det ikke skræmme og larme alt for meget. Så er lidt mere kedeligt. Arven, hvis man kan sige det sådan. Nå, slut for i dag. Det blev til en enkelt lille blank. Lige under målet. Det var også svære forhold i dag. Alt for stille. Så ja, det er nogle gange bare at finde forholdene. Det kan også være svært nok i sig selv. Jeg havde nu taget over på en vestvendt kyst, så er det garanteret blæst alt for meget. Lige snotten, men ja, det skulle jeg blive klog på nogle gange. Men ikke en nultur, så det er dejligt. Knækker bare ikke derude.